Hej og velkommen til en kort video, der viser, hvordan du skifter printerpapirsrullen korrekt. Andy, kunne du tænke dig at vise det? Her på bunden af printerpapiret kan du se en rød stribe. Det betyder, at den skal skiftes. For at gøre dette, skal du blot åbne klappen i bunden af monitoren og fjerne det gamle printerpapir ved at trække fremad. Tag det nye printerpapir, så påskriften vender opad og rulle den en lille smule ud og sætte det ind fra forsiden så lige som muligt. Derefter kan vi lukke klappen igen, mens håndtaget er åben. Vi kan nu ved hjælp af et skærmbillede lave en testudskrivning. Ved hjælp af skærmbilledet kan du kontrollere udskrivningskvaliteten. Hvis udskriftsintensiteten er for svag eller for kraftig, har du mulighed for at ændre det. For at gøre dette skal du gå til Menu, Vælge Printerindstillinger og Intensitet. Og her kan du ændre den op og ned. Derefter skal du rive udskriften af med en opadgående bevægelse. Vi håber, at vi kunne give dig nogle nyttige tips og tricks i denne video. Vi vil blive meget glade, hvis du giver vores kanal et like. Mange tak.